Så sidder vi her igen. Jeg har sgu egentlig ikke lige sådan tænkt mig, at jeg skulle lave en vlog mere, mens jeg var her. Men jeg gør mange overvejelser omkring det, og tænkte, det er en skidefed måde at formidle videre på, hvad der sker herovre. Det, der ligesom fik mig overbevist om, at jeg gerne vil formidle videre til jer, hvad det var, der skete, eller hvad der kommer til at ske i løbet af de her 5 måneder, som jeg er jo i Taipei på National Taiwan University, det er, at der sker noget, som jeg ikke har prøvet før, og jeg følte, at jeg blev nødt til at dokumentere til jer på en eller anden måde, fordi jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har prøvet det. Og det er jo det, alle de snakker om lige for tiden. Og det er, at der kommer en tyfon i løbet af de næste par dage. Og det ved jeg ikke. Som danskere, der har vi det sådan, vi kan jo klare alt med vejret. Men jeg tror, at mange af os herovre i hvert fald, vi helt vildt undervurderer, hvor kraftig sådan en tyfon egentlig er. Jeg har tjekket op på det tidligere i dag, og jeg kan se, at den er på vej hen imod Taipei. Den hedder Meranti, og det er forventet, at den skal ramme omkring tirsdag, og så fortsætte den onsdag, og torsdag og onsdag og torsdag bliver så de værste dage. Og som sagt, jeg tjekkede op på det, og når man tænker på kraftig vind og kraftigt vejr i Danmark, så tænker vi jo på nogle af de storme, vi har haft. Og så tænker man jo, at der bliver så måske 20 eller 25 meter i sekundet. Og jeg tjekkede op på, hvor kraftigt kan de være, de her tyfoner. Og der kommer til at være vindstød, som der kommer til at være op til 225 km/t. Så det er jo en pæn chat over. Vi har det jo alle sammen sådan, at vi aner ikke, hvordan fanden vi skal forholde os til det her. Det bliver jo helt mærkeligt og underligt. Men det, som der ligesom har fået mig til at gå op for, hvor seriøst det egentlig er, det er alle dem, som jeg kender, jeg har startet på det her fodboldhold derovre. Og de har jo skrevet til os nye på holdet, nu skal I lige være opmærksomme, der kommer en telefon, at det er vigtigt, at I går ned og køber vand og mad til et par dage i hvert fald. Fordi I kommer ikke til at gå udenfor, og det er også muligt, at både strøm går, og det er muligt, at både vand. Så det er vigtigt at bare stack op og være totalt i emergency mode. Og det er jo fuldstændig sindssygt. Lige nu der sidder jeg, og det er mandag aften, og det er jo det, vi alle sammen snakker om. Hvad skal der ske during Typhoon Week? Og vi ved det jo ikke overhovedet. Vi ved, der er en masse planlagt, og især for taiwaneserne er det jo sindssygt ærgerligt, at den her tyfon den kommer nu. Fordi de har jo deres nærmest en af de eneste ferier, de har. De har en Moon Festival, som rammer på torsdag og fredag, og den bliver jo så for mange vedkommende aflyst, fordi de kan jo ikke holde noget barbecue eller være udenfor eller noget. Så det er lidt et blow for mange af de her taiwaneser, der er her. Men på den anden side, jeg ved ikke, det er mærkeligt, jeg glæder mig til at opleve det her. Jeg har jo gjort mig mange overvejelser omkring, hvordan jeg skulle lave den her vlog. Og en af de overvejelser, jeg havde, var, om jeg skulle gøre det på dansk, eller jeg skulle gøre det på engelsk. Fordi jeg ved, at jeg har rigtig mange engelsktalende venner, både her i Taipei nu, men også tilbage på CBS og andre steder fra. Men jeg kom simpelthen frem til, at jeg synes, det er for upersonligt, hvis ikke jeg laver det på dansk. Fordi dansk er mig, og det er det sprog, jeg taler. Og det vil være mærkeligt at lave det på engelsk. Så jeg putter undertekster på, så mine engelsktalende venner også kan forstå, hvad det er, at der kommer til at ske i løbet af den her. Og jeg ved ikke, hvor lang tid det kommer til at foregå. Lige nu vil jeg bare gerne have, at den her første video, den kommer til ligesom at handle om, hvad fanden det er, der sker i løbet af de her 4 dage, eller hvor længe det her tyfon den kommer til at vare. Og hvordan man kan bede, og hvad man laver, når man er lukket indenfor i 3 dage. Og, altså, I kan se, jeg bor på sådan en lille værelse, der til forveksling ligner mit eget værelse i Beijing. Og det er ganske fint, det kan jeg ikke. Men der er ikke meget at lave. Det bliver spændende. Som sagt, det er mandag aften nu. Jeg tjekker ind i morgen. Jeg skal ned og købe en masse ting. Så jeg skal forberede mig. Jeg skal købe vand, og jeg skal købe kopnudler. Jeg har begyndt at forberede mig på at spise kopnudler i 3 dage. De er bedre her end i Danmark, kan jeg heldigvis sige. Så det skal nok gå fint. Godmorgen her fra Taipei. Det er tirsdag morgen nu. De er vågnet og skal til at tage undervisning. Jeg tænkte, at jeg lige vil tjekke, hvordan situationen den står til. Den dumme tyfon. Ja, okay. Jeg kan se, at den er blevet opgraderet til super tyfon. Så det er fedt. Ja, okay. Kategori 5 tyfon. Super tyfon. Men altså, indtil videre er det en flot dag, så nu må vi se. Undervisningen er færdig. Det er planen nu, at jeg skal ned og handle lidt.
så jeg lige kan stokke op, fordi som jeg nævnte tidligere, så er den blevet opgraderet til en kategori 5, og det skete i løbet af de sidste 24 timer, at den er gået fra en kategori 1 til en kategori 5. Det er ret sindssygt, så jeg tror, det bliver lidt vildt, men altså, det er jo svært at forestille sig med det her vejr, der er nu. Fuldstændig blå himmel, det giver ikke nogen mening. Og egentlig meget, jeg gerne vil fortælle omkring indtryk fra den første uge, første halvanden uge her. Men det bliver forhåbentlig en af de næste videoer, jeg laver. Fordi der er virkelig mange ting at tage fat i, og det er meget anderledes, end hvad jeg har prøvet før på en god måde. Og det er rigtig spændende. Så hvis det ikke lige det rigtige sted. Supermarked. Det er sgu lidt sværere her. Fordi modsat Kina, der kan jeg ikke læse, hvad der står. Fordi de skriver traditional Chinese her, mens jeg kun kan simplified Mandarin. Så det er lidt en udfordring, at jeg kun kender 20% af tegnene, som de bruger her. Det er jo også en udfordring, så jeg er lidt på udebane. Til gengæld er jeg en af de eneste herovre af udlændinge, der kan noget kinesisk. Så på den måde, så får jeg også lidt selvtillid på den front. Simpelthen gået rundt for evigt nu. Det er hammervarmt. Jeg kan ikke finde noget. Heldigvis så har de sådan et smart lånesystem af cykler, som man kan bruge. Det kunne Danmark lære noget af. Det kommer jeg til at fortælle mere om. Ja. Talk is cheap, my darling, when you're feeling right at home. I wanna make you move with confidence. I wanna be with you alone. So help me help you start it. You're too comfortable to know. Throwing out those words. Jeg har cyklet vidt omkring nu. Jeg begynder at betvivle, at der overhovedet findes rigtige supermarkeder. Der er mange, der står en Family Mart og 7-Elevens. Jeg ved ikke, om der er rigtige supermarkeder overhovedet. Jeg har ikke fundet noget endnu. Lidt irriterende. Jeg giver op. Det findes ikke. Jeg må tage en af de der små Family Mart kiosker, så må jeg tage, hvad de kan få der. Det er også fint nok. Bare et par dage, jeg skal have til jo. Jeg er også helt stegt i hovedet nu. Jeg er ude så længe i den her varme. Ja, det er nok til 2 dage. Det er sgu ikke. Jeg har aldrig prøvet at købe den til at blive inde i 2 dage før, når man skal regne med ikke at have noget elektricitet. Det er sgu ikke. Så ser vi på det. Det er tirsdag aften. Det er så småt begyndt at regne. Det har ellers været sindssygt godt vejr en lille dag nu. Nu begynder regnen at komme, og blæsten begynder at komme nu. Jeg kan se på de seneste vejrmeldinger, at det aller værste, det kommer til at styre udenom Taiwan. Og i særdeleshed udenom Taipei, fordi det kommer til at ramme ned på sydspidsen af Taiwan. Og det er jo i for sig fint. Så måske har vi sluppet med skrækken for det aller værste. For den her store kategori 5 super tyfon, den kommer til at køre udenom Taiwan. Det kommer selvfølgelig til at have stor påvirkning på midterste af Taiwan og syd-Taiwan. Men ikke heroppe, hvor jeg er lige nu. Så nu må vi se, hvordan det bliver i morgen. Det er jo der, det bliver værst. Nå, onsdag morgen. Det er nu, den for alvor skal ramme. Det er et dumt tyfon. Lad os se, hvordan det ser ud. Så. Det er jo måske en smule antiklimatisk. Når jeg har købt ind og alt muligt. Men ja. Nå, klokken 11:30 har bliver undervisning. Det er ikke så slemt, som vi har regnet med. Det blæser lidt. Det er ligesom bare en storm i Danmark. Men efter sigende, så kunne det godt blive værre i løbet af dagen. Det skifter meget. Lige pludselig regner det sindssygt meget. Og lige pludselig så blæser det helt vildt meget, som det gør nu. Men det er ikke tyfonstyrke endnu i hvert fald. Klokken er 12:30 nu. Det var en time siden. Vi sad lige og spiste frokost, og så begyndte det bare at åbne sig ned. Talk is cheap, my darling, when you're feeling right at home. I wanna make you move with confidence. I wanna be with you alone. So help me help you start it. You're too comfortable to know. Throwing out those words, no, you gotta feel it on your own. Klokken er omkring 5 nu, og der har ligesom været stillestand et stykke tid, hvor det bare har været det samme.
Så jeg ved ikke, om der kommer til at ske mere. Det tror jeg ikke, der gør. Det er ligesom om det værste det her er overstået. Eller det værste er jo selvfølgelig kørt udenom Taipei, og det meste af Taiwan i det hele taget. Men jeg tænker, at jeg lige tager lidt op i højden og lige kigger ud, fordi solen den er allerede ved at gå lidt ned her. Men det er sjovt, for det har været rimelig antiklimatisk for os alle sammen, fordi vi har jo ventet på den her tyfon, uden der rigtig er sket noget. Og det er jo i og for sig sjovt, men også en lidt antiklimatisk, ikke? Fan. Det blæser stadig lidt, men ikke fuldstændig sindssygt meget, som man kunne forvente med en super tyfon. Det er ikke som man ser på videoerne overhovedet. Det er faktisk torsdag aften nu her. Jeg har fast forwarder lige en hel dag frem. Det endte jo faktisk ikke med at blive så slemt, som man havde kigget og regnet med. Allerede i går aftes, efter det sidste, I lige så her, der var det faktisk okay. Og det var faktisk så okay, at vi godt kunne tage ud i byen og fejre, det var det her Moon Festival, helligdag i dag. Og det er også derfor, der ligesom er gået lidt tid. Jeg har været lidt mat og spillet lidt fodbold for ligesom at komme ovenpå igen. Så det er faktisk aften nu, det er torsdag, og vi har fint lummert vejr, som altid her i Taipei. Så jeg tror, jeg ender den første ud af et uvist antal videoer, ender jeg her 4 dage efter jeg startede. Jeg kan nok godt love, at der kommer flere, fordi jeg har nogle ret spændende ting på programmet. Så det skal nok blive spændende. Så det var et lille indblik i, hvordan det går her i Taipei. Vi ses!